Så er vi nået til turens første stop i bilen, og damen sidder allerede godt i soveposen. Vi har lavet en fin anordning. Vi er lige ved at koge lidt vand til maden, og sat en shelter på vores bil, så vi kunne modstå den kraftige vind. Der er store bølger i dag. Vi har fundet et nydeligt sted, hvor der er køer, der græsser lige ved siden af os. Og ja, hvad kan jeg sige? Vi nyder livet. Det er lidt koldt, men lidt mad indenbords, så kører det. Musikken drøner derudad. Vi rocker. Damen har det godt. Hvor går turen hen? Jeg ved det ikke. Der skal bare være lang vej hjem. Yeah, yeah. Vi ses!